Nu skal de bare høre. Masur, tandlæge, rektor, motorvej, romantik, der må være en sengekant. Hopla på sengekant. Indrømte bare. Du kender udmærket godt sengekants og stjernetegnsfilmene. De danske erotiske lystspil fra 70'erne er unikke i filmhistorien og var en kæmpe succes, også internationalt. Men hvorfor er der aldrig skrevet en bog om dem? Det bliver der nu. Og det er mig, der skriver den. Brian Iskov, filmjournalist og forfatter. Danmark på sengekanten fortæller sobert og underholdende om, hvordan filmene blev til, hvorfor de blev til, og hvad de kan fortælle os om Danmark dengang og nu. Jeg interviewer flere af dem, der var med til at lave både Sengekant og Stjernetegn-serierne, og står på hovedet i arkiverne for at finde sjældne billeder og historier fra optagelserne. Det prisvindende forlag BookLab, som lavede Olsenbanden-bogen, udgiver Danmark på Sengekanten i august 2020. Du kan være med til at finansiere bogen, hvis du allerede nu køber den i forsalg på boomerang.dk. Jo flere af jer, der støtter vores crowdfunding, jo flottere bliver bogen. Så slå til nu og få rabat både på den almindelige udgave og luksusudgaven. Og I vil jo gerne læse om det, ikke? Porno!